I det han blev tvunget til at rejse fra Amerika, men den spanske kejser Karl den 5. var nu så foruroliget over den hidsige debat om indianerne, at han havde den 16. april 1550 dekreteret stop for yderligere spanske erobringer indtil fremtrædende intellektuelle teologer og jurister havde besluttet, hvordan fremmede folkeslag skulle behandles. Altså her siges det jo bare, at den spanske konge, han blev informeret om, hvordan Spanien de behandlede indianerne. Og det Mette svarede på, det var så opgave A, nummer 1, der siger de la Vega om baggrunden for retssagen. Det jeg vil tale om, det er spørgsmål 2. Hvordan karakteriserer han Sepulveda og Las Casas? Denne mand var en vis Ginés Sepulveda, den kongelige historiograf, som skrev en lille pralende, men velskrevet bog, som han gav titlen om de retfærdige årsager til krig. I den angriber han de nye love så godt som han formår, skønt han aldrig direkte nævner dem, men forsvarer så godt men forsvarer Spaniernes fortidige og fremtidige krige og ekspeditioner til indianerne. Og La Vega han karakteriserer Sepulveda som en pralende og hensynsløs mand, som ser ned på indianerne og som føler sig hævet over den. Han beskriver, hvordan Sepulveda bruger Gud og kristendommen som undskyldning for undertrykkelsen af indianerne. Og måden han så beskriver Las Casas på er: lad retfærdige budbringere sprede budskabet om Jesus Kristus gennem deres levemåde og dermed fortælle om Peters og Paulus opfattelser. Indianerne vil gerne lære om det kristne evangelium, det ved jeg ved selvsyn. For de er ikke dumme eller barbariske, men har medfødt oprigtighed og er simple, moderate, milde, og jeg kender ingen mennesker, som er mere indstillet på at modtage evangeliet. La Vega karakteriserer så Las Casas som en god person, som prøver at overbevise resten om, hvad der er galt med Sepulvedas metode. Han siger, at indianerne er deres brødre, og de skal behandles derefter. Han bruger som sagt også Gud som en hjælpemiddel. Det næste spørgsmål er spørgsmål 4, spørgsmål 3, og det er: på hvilken måde karakteriserer han Spaniernes verden i Amerika? I det herrens år 1542 blev kejser Karl den 5. konge af Spanien, som man fortjener et evigt minde i menneskernes hjerte, informeret om, at spanierne udførte massakrer, vold og undertrykkelse. Også at de gjorde indianerne til slaver og påførte dem frygtelige byrder, og indianerne tilhører efter en befaling fra paven kejserdømmet Kastilien og Leon. Han udtrykker tydeligt sin sympati for kongen og omtaler spanierne som undertrykkere og voldsmænd. Det fjerde spørgsmål er: hvad er resultatet af retssagen ifølge de la Vega? I mange dage blev der fremført argumenter, og til sidst blev disse love vedtaget, ifølge hvilke spanske militære ekspeditioner mod indianerne kaldet conquistas blev forbudt. Samtidig blev der givet ordre til, at alle indianerne, som uretfærdigt var blevet gjort til slaver, skulle frigives. Ydermere at alle indianerne skulle genindsættes under de spanske konges styre i alle deres rettigheder. Dog kom det til at repræsentere en tendens for europæerne. Når de kom i kontakt med andre folkeslag, begyndte de nemlig at diskutere, hvordan de mennesker de skulle behandles. Retssag som følger af Karl den 5. konge af Spanien vil undersøge informeret om den menneskelige behandling af indianerne, nedsatte kommissionen. Og jeg vil så svare på spørgsmål 5, som handler om, hvorvidt det så er noget, man kan tro på, det han skriver. Ja. Og jeg mener, at man bør forholde sig kritisk til hans udsagn, og at der ikke er grundlag for at tro på alt, hvad han siger, fordi selv når han sådan refererer det Sepulveda og Las Casas selv har udtalt, så kommer han sådan med sine egne argumenter og kommentarer ind imellem. Og derved så manipulerer han lidt med historiens gang.
Og hans sympati ligger også tydeligvis hos Las Casas og de indfødte. Og 2 eksempler på, at han er lidt subjektiv, det er, som vi snakkede om i spørgsmål 2, at han beskriver Sepulvedas bog som pralende, hvilket er hans egen holdning, og også i spørgsmål 3, hvor vi snakkede om spanierne som undertrykker og voldsmænd, og det er ligeledes en kommentar, han selv tilføjer. Andet spørgsmål B. Det første spørgsmål i B er, at vi skal prøve at omskrive Sepulvedas 4 punkter til moderne sprog. Han argumenterede først med, at disse folk er barbariske, ikke uddannede i skriftlighed og regeringskunsten, helt uvidende og uforstanden og helt ude af stand til at lære andet end rent mekaniske ting, at de er undersundet i utugt, nedsunket i utugt, er grusomme, og derfor må de som naturen lære os styre af andres vilje. Det vil altså sige, at de barbariske og ikke uddannede. Det var hans første punkt. Hans andet punkt. For det andet siger Suplerdia, at indianerne skønt uvilligt må underkaste sig det spanske åd, således at de kan blive irettesat og straffet for de synder og forbrydelser mod de guddommelige og naturlige love, som de er befængt med, særligt med deres afguddyrkelse og ugudelige vaner med menneskeofringer. Her siger han jo bare, at de straffes for de ugudelige menneskeofringer og de ting, som de gør. Hans tredje punkt. For det tredje siger Sepulveda, at der må sættes en stopper for de uretfærdigheder og den fuldstændige ulykke, som indianerne har påført et stort antal uskyldige personer, og som stadig i dag bliver påført af dem, der ikke er blevet undertvunget dem endnu, ved at ofre dem hvert år til en ond ånd. Her siger han jo bare, at man må sætte en stopper for de uretfærdigheder og ulykker, som indianerne bliver påført de uskyldige mennesker. Hans sidste og fjerde punkt. For det fjerde påpeger han en fordel, de vil få ved, at kristendom spredes og vokser. Det vil kunne blive fuldbart, når disse regioner er blevet bragt under kontrol, så kan Kristi evangelium i fred blive prædiket uden fare af mennesker, som ikke er blevet nedslaget af hedenske regenter og præster, som det allerede er sket 3-4 gange. Her der siger han jo bare, at det er en fordel, at kristendommen breder sig, og det kan bedst ske, når indianerne de sådan kommer under kontrol. Andet spørgsmål i B-stykket hedder, hvad karakteriserer Sepulvedas argumenter? Han argumenterede først med, at disse folk er barbariske, ikke uddannet i skriftlighed og regeringskunsten, helt uvidende og uforstanden og helt ude af stand til at lære andet end rent mekaniske ting, at de er nedsunket i utugt, er grusomme, og derfor må de som naturen lære os styrkes af andres vilje. Her argumenterer han ved, at han nedgør indianerne. Han mener, at de er barbariske, og så latterliggør han dem for at få dem til at fremstå som en lavere livsform. Ja, jeg vil svare på C-opgaven. Første spørgsmål hedder, på hvilken måde karakteriserer Las Casas Sepulvedas argumenter? Og et eksempel kan man finde her øverst på side 50, hvor der står, derfor, hvis Sepulveda har ret i, at krigsførelsen mod indianerne kan godtages, så vil troen på den hellige Kristus komme til at vække afsky hos alle mennesker i verden, som hører om de umenneskelige forbrydelser, som spanierne påfører den ulykkelige race, således at de hverken i vores levetid eller i fremtiden vil ønske at acceptere troen. Og her beskrives det jo som om, at Sepulveda med hans argumenter nærmest kan undergrave den kristne tro ved at gøre det i den sags tjeneste. Nedenunder har vi så et citat, hvor han sådan,
kommenterer på Sepulvedas bog, og han skriver: Sepulvedas bog er forførende, demagogisk og omhyggeligt bygget op med for smarte argumenter, og den vil til stadighed forføre disse fjender af den menneskelige race, så de aldrig vil komme til fornuft, indrømme deres forbrydelser og underkaste sig Guds nåde. Her skriver han, at Sepulvedas bog sådan er for smart, at hans argumenter er for smarte, og at hans bog er forførende. Spørgsmål 2. Hvad karakteriserer de las Casas argumenter? Det kan man se her. Han skriver: Hvor den katolske tro er blevet prædiket på en kristen måde, som det burde ske, vil alle mennesker på naturlig måde modtage den, men ingen kan tvinges til troen på Kristus. Ingen kan straffes, fordi han er nedstunket i synd, medmindre han gør oprør eller ødelægger andres ejendom eller andre mennesker. Og så videre. Og her siger han, at man ikke kan tvangskristne folk, at troen ikke er noget, der kan tvinges ned over hovedet på folk. Og det er jo sådan, han tager udgangspunkt i kristendommen i det argument, og han er også det ord jeg ledte efter var biskop. Og så har vi det næste citat, der også fortæller noget om, at han ligesom tager udgangspunkt i sådan en god kristen opfattelse, og her mener han, at alle burde gøre som ham selv. Og derfor råder jeg og beder ved Jesus Kristus, min broder og kollega i Kristus, Sepulveda og de andre indianerfjender, om at adlyde det samme budskab, og at ære og respektere de hellige fædres traditioner, og frygte Gud, som straffer uretfærdige handlinger. For indianerne er vores næste, vores brødre, og Kristus har givet sit liv for dem. Kristne værdier. Næste kategori.